Vi er på Fyn i dag, lige lidt uden for Odense, og i dagens program her fra Agro TV, der kommer vi til at snakke vinterbyg, og vi kommer til at snakke vinterro. Vi starter her i vinterbyg, og det vi ser landet rundt, der er rigtig meget forskel i vækststadierne i vinterbyg. Vi har marker af det her, stadie 39, 45, næsten 49, og så har vi sådan noget som det her i stadie 233. Når vi har de her vinterbygmarker i stadie 233, så er det ved at overveje, om der er behov for at lægge en tidlig svampesprøjtning ind. Og det vi gerne vil, eller det vi fokuserer på, det er jo bekæmpelsen af skoldplet, som vi ser her i bunden. Og så kunne det også være bygrust, som måske er det mest udbredte i år. Hvis vi er over skadestærsklen, enten bygrust eller skoldplet i de her marker, 10% angrebne planter, så anvender vi 0,25 ProLine Expert eller 0,3 Prosaro. Alternativt, hvis vi er kommet herover i nogle marker, som mere ligner det her, og enten er de behandlet én gang, eller også en gang, så står de i det her stadie nu. For de marker, der er begyndt at se sådan her ud, altså faktisk er oppe i stadie, ja den her den er faktisk i stadie, i hvert fald 39 fanebladet er fuldt udviklet, så er det jo egentlig ved at være tiden for at få en afsluttende svampesprøjtning i de her marker her. Det der sker lige om lidt, det er jo, at fanebladet er fuldt udviklet, som det er her, og stakken går op igennem. Det vi gerne vil slutte af med her, det er både at have effekt mod skoldpletter og hvad hedder det, bygrust, det kunne være bladplet, og i nogle tilfælde også have noget vækstregulerende effekt. Så i første omgang svampesygdommen, der er det 0,2 Komet Pro plus enten 0,35 Propulse, så har vi en rigtig god effekt på de her svampesygdomme, jeg talte om før. Og en moderat effekt på ramularia. Hvis vi rigtig skal gøre noget i forhold til ramularia, så skal vi op på en halv liter Propulse. Så det kunne være 0,2 Komet Pro plus en halv liter Propulse, så er den her vinterbygmark faktisk færdigbehandlet. I forhold til vækstregulering, så vil vi måske også gerne have noget for noget, hvad hedder det, aksastrålnedklækning. Tilføj 0,2 Cerone i ikke tørkestressede marker. Hvis vi gerne vil også have, hvad skal man sige, noget mere vækstregulerende effekt, også i højden, så gå op på 0,35-0,4, så kan vi altså også lave lidt højdereduktion. Men det var alt her fra vinterbygmarken. Så er vi rykket over i roen. Den her roemark, den ligger heller ikke ret langt fra Odense. Ligesom for vinterbyggen, der gælder det også for roen, at vi afhængig af mark og område, så har vi et ret stort spænd i forskellige vækststadier. Den her romark her, den er jo stadie, ja, 37. Vi har her spidsen af fanebladet. Der er faktisk også nogen her, hvor vi har mere eller mindre det fulde faneblad udfoldet, så det er nærmere stadie 39. Det, der vil ske her næste gang, det er jo, at akset, og det kan vi jo faktisk mærke her, går op igennem, og jamen, så er vi jo faktisk ikke så langt fra skridning. Og det er jo omkring skridning, vi gerne vil behandle med enten 0,45 ProLine Expert eller en halv liter Prosaro. Både for at, eller effekt mod skoldplet, ligeledes effekt mod brunrost her til slut. Så det var status for roen.